Jeg hedder Rina Ronja Kari. Jeg sidder i EU-parlamentet for Folkebevægelsen mod EU, og så er jeg spidskandidat ved parlamentsvalget den 26. maj. Jeg er 34 år og bor i København. Når vi siger, at vi vil tage magten tilbage, så betyder det helt konkret, at vi vil have, at borgerne skal have magten tilbage over vores samfund, vores arbejdsmarked og i det hele taget vores velfærd. Vi kræver, at kommunerne, regionerne og Folketinget igen får magt til at indrette vores velfærd, som vi gerne vil have den. Det betyder for eksempel, at kommunerne skal have lov til at købe ind hos den lokale landmand, hvis de synes, det giver god mening. At de skal have lov til at udelukke virksomheder, som bruger skatteunddragelse. Og i det hele taget, at det skal være os, der bestemmer, om offentlige opgaver skal løses offentligt, eller om de for eksempel skal være udliciteret. Magten tilbage betyder altså helt konkret, at vi tager magten tilbage fra EU og bruger den selv. Vil du være med til at tage magten tilbage, så husk at sætte kryds ved liste M den 26. maj.